Hej. Vi vil gerne fortælle lidt om proteinsyntesen. Den første del af proteinsyntesen er transkription. Det betyder omskrivning, hvor informationen skrives fra DNA-kode til RNA-kode. Forskellene på DNA og RNA er, at baserne i DNA er adenin, thymin, cytosin og guanin, men i RNA bliver thymin skiftet ud med uracil. DNA er dobbeltstrenget, mens RNA er enkeltstrenget. Processen foregår først i cellekernen, hvor DNA-molekylets to strenge spaltes fra hinanden ved hjælp af et enzym. Derefter bygger enzymet så et enkeltstrenget RNA-molekyle med den ene DNA-streng ligesom som en skabelon. Dernæst forlader RNA'et cellekernen og går ud i cytoplasmaet gennem kernemembranen. Den næste del er translationen, som sker efter messenger-RNA'et er kommet ud i cytoplasmaet og har sat sig fast på et ribosom. Translation det er, når informationen oversættes til enzymsprog. En triplet, der koder for CAA, skal sættes sammen med en triplet skabt af de modsvarende baser, altså GUU. Derfor kommer der et transport-RNA, der har den aminosyre, som CAA koder for. Transport-RNA'et har altså hentet en aminosyre i cytoplasmaen og transporteret det hen til ribosomet. Transport-RNA'et kobles med tripletten og afgiver sin aminosyre, som bindes til de andre aminosyrer i en peptidbinding. Der skabes derfor en aminosyrekæde, som udgør protein. RNA'et flyder derefter i cytoplasmaen igen, hvor den på et tidspunkt bliver sat sammen med en ny aminosyre af et enzym. På et tidspunkt kommer der en stopkode og et transport-RNA, der ikke har nogen aminosyre med sig, og derfor falder proteinet fra. Der er nu dannet et protein. Forskellige kombinationer af baserne i DNA og i RNA koder for forskellige aminosyrer. Det kan man se på det her skema. Hvis vi starter herovre ved DNA, ser man de 4 forskellige baser inde i midten, og skemaet skal læses derefter ud fra. For eksempel, for at danne starten af en aminosyrekæde, siger man thymin, adenin og cytosin, hvilket laver startkoden. Derefter skabes der så en masse forskellige stoffer, altså syre herude aminosyre. Så for eksempel hvis man havde cytosin, guanin og guanin, ville det skabe det her stof. Det samme sker i RNA, hvor man så også læser indefra og ud. Og hvis man har adenin, uracil og guanin, starter det hele koden, hvorefter der dannes en masse aminosyre, indtil man når til for eksempel uracil, adenin og adenin, hvilket laver en stopkode, som også laves på forskellige måder. De forskellige aminosyrer ses her sammen med deres forkortelser.